God aften, venner. Det her er en Q&A med Twan. Hvis I har nogle spørgsmål til ham, så kan I stille dem hernede. Om Anton han er bøsse. Jeg tror, han knipper flere damer end dig i hvert fald. Hvor Twan han skal holde nytår? Der hvor vi placerer ham vel. Det bestemmer han ikke selv. Om Twan han har taget ryger. Det kommer an på, hvad ryger er. Twan, hvor er brillerne fra? Hvad siger du? Hvor er brillerne fra? Hvad siger du? Det ved jeg ikke. Det ved han ikke, det kan han ikke huske. Hvor gammel er du? Hvad? Det kan han heller ikke huske. Hvornår tager jeg ham hen på den lukkede? Aldrig, bror mand. Han har ikke brug for det. Om han har flækket en juke? Måske ikke. Måske. Hvordan går det, Twan? Det går fint nok. Det går fint nok. Lige præcis. Hvad er der galt med ham? Der er ikke noget galt med Twan. Han hygger bare lidt sammen med os. Har manden røget fjolletobak? Det ved man ikke. Twan, er du okay? Ja. Han er helt fin, bror, mand. Og Villa spørger, om han er blevet kidnappet. Man er jo ikke blevet kidnappet, hvis man ikke ved, hvor man er. Eller hvor? Kan du stå op, Twan? Nej. Det bliver et nej. Hvor er vi henne? Hvad? Langt væk. Vi er langt væk. Hvad hedder din ven? Måske hedder han Albert. Måske hedder han ikke. Det er ikke godt at vide. Om Albert er med her, det er ikke godt at vide. Freja spørger, om vi kan synge en sang.
tror jeg, det er lidt for sent til. Anton ligner ikke lige en, der kan synge en sang. Anton, kan du sige hej? Hvad? Kan du sige hej? Hej. Det kan han godt. Og Jessen, du kan selv sige, at Miki er overvægtig. Hjælp ham. Tag ham ned i træningscenteret. Nej, Nynne, du kan ikke få Twans briller. Han har selv fundet dem. Hvorfor er Twan stoppet på YouTube? Det er der mange grunde til. Men desværre, Michelle, du kan ikke få de briller. Og så spørger Sofus, om du har røget en bønne. Nej, men du har fået dem til aftensmad. Kan vi ikke snart stoppe der? Du gider ikke med, eller hvad? Nej. Folk vil gerne svare. Nej. Nå. Folkens, Twan, han er træt. Han gider ikke mere.